Det bliver rigtig spændende i dag. Der kommer nogle meget interessante videoer. Jeg prøver at tænke sådan lidt out of the box. Og så bliver det spændende at se, om I så kan se noget på de her videoer. Se nok. Men der er mange andre ting, der kan man sådan forklare det mere matematisk set og bokse og sådan noget. Det er ligesom min hjerne, den fungerer. Men det her det er jo virkelig, hvordan vi føler og hvad der sker inde i kroppen. Det ville være fantastisk, hvis man havde sådan en hest, der bare kunne det, og så kunne man line folk op på linje og sige, sæt dig op og lige få følelsen. For det er nemlig sådan, og det er også derfor, jeg kalder det her det vigtigste element, og en ting, man gør én gang i sit liv. Det er sådan, at når man først har fået følelsen én gang, så sidder den der. Og det er det samme med hestene. Når de først har forstået, så sidder det der for life. Det kom så faktisk af, at jeg lavede Klinik 6, hvor vi jo talte rigtig meget om tølten, og hvor selvfølgelig også det her med teton kommer ind. Og hvor der var en, der spurgte på en af kliniksene, og spurgte mig, jamen, hvad gør du så, når du hedder forløsetøjler?